Her kommer den anden film om GeoGebra og geometri, hvor jeg vil løse opgave 41b, hvor man skal lave en cirkel med en radius på 4,3 cm. Og der er der i GeoGebra et cirkelværktøj, heroppe hvor jeg kan vælge min menu, der falder ned. Og det andet punkt, der kan man vælge en cirkel ud fra centrum og radius. Centrum vælger jeg selv, og radius den er jo givet som 4,3. Så jeg klikker her, og den spørger, hvad skal radius være? Det var 4,3 og 4,3 skriver jeg i GeoGebra. Decimalkomma er jo angivet som punktummer her, og klikker OK. Og den laver en fin cirkel med radius 4,3. Nu vil jeg godt have angivet radius i min besvarelse her, så jeg går op og vælger punkt heroppe, og kører ind over periferien, og den bliver fremhævet, når jeg rammer, og lige der, så klikker jeg, og den afsætter altså et punkt. For at angive radius, så vælger jeg mit linjestykkeværktøj, og der vælger jeg den her, der bare hedder linjestykke mellem to punkter, linjestykke her. Klik, og inde på centrum, når den er fremhævet, klikker jeg, og kører ud til punkt B her, og klikker, og nu har den vist radius, og så kan jeg jo lige gå op i mit måleværktøj og vælge længde og klikke på radius 4,3.